at vi er flyttet til Herning. Vi er glade for vores lejlighed her ved Fuglsang Sø, og vi nyder den flotte natur. Jens Christian hygger sig tit med vennerne på MCH Arena. Vi er faldet godt til, og det har været dejligt at komme tættere på familien. Vi glæder os til vores nye hus i Herning står færdigt. Herning byder på smuk natur, og det er rigtig hyggeligt med gåturene i skovene. Vi har valgt at bygge i Herning, blandt andet på grund af prisen her i det børnevenlige område. Fra vores byhus i Herning cykler vi til alle familiens aktiviteter. Børnene trives og har fået flere muligheder. Herning overrasker med kulturelle tilbud, og biblioteket, det er helt unikt. I Herning, der gør vi hver dag vores bedste for, at du og din familie kan have et godt liv med rigtig mange muligheder.